I den her video skal vi se på, hvornår har du en god idé. Og en god idé, det er som regel en idé, hvor du kan generere nogle penge ud af det. Jeg ser en del virksomheder, der prøver at starte op, fordi de selv synes, de har en rigtig god idé. Men de er ikke helt sikre på, at dem, der skal købe deres produkt, også synes, det er en god idé. Og derfor så er det altså en rigtig god idé, at inden man forelsker sig i sit produkt og har besluttet sig for, hvad det er, man vil have, at man lige går ud og undersøger, hvem er egentlig ens kunder, og hvad er det egentlig for nogle udfordringer og behov, de har. Det kan være, at det ikke stemmer overens, og det kan være, at de gør. Der er mange måder på, at man kan definere, hvornår har man egentlig en god idé. Og her er der nogle bud. Det første, det er, at idéen den er forholdsvis billig at producere, og du altså kan også sælge den for mere. Er det som regel en god idé, at det kan produceres for et eller andet beløb, men sælges for 2-3 gange så meget. Der kommer en masse udgifter, som du ikke lige i starten tænker over, du skal dække. Så derfor er et dækningsbidrag, der er i hvert fald 2-3 gange højere, end det at producere det, ikke helt dumt. Og ideen den skal altså kunne løse et problem, som der er for dine kunder, som der er væsentligt for dem. Så hvis du har ud og løser et problem, som kunderne har, jamen så har du som regel et produkt, der egentlig sælger sig selv. Du ikke behøver at gå ud og skal pushe og sende til dem, men de har egentlig interesseret i at have. Og der er en stor forskel. Så dit produkt det behøver ikke være helt revolutionerende, men det må gerne have noget unikt over sig. Det skal så blot løse et problem på en måde, som er måske nemmere eller enklere at gå til i forhold til markedet. Så du behøver ikke lave en ny iPhone, men du må gerne lave noget, som der skiller sig ud fra markedet. Og så er det en god idé, at du brænder for produkter. Det er en god idé nemlig, fordi at du kan lægge lidt mere kraft og energi i, hvis du brænder for det, når der er måske lidt hårde tider og brug for at lægge nogle ekstra timer i det. Hvis du så oven i købet brænder for det, så er det måske lidt sjovere at gøre. Så det har også indvirkning på, hvornår er det en god idé. Det næste punkt, vi skal se på, hvornår noget er en god idé, det er, at vi skal ud og researche. Inden man beslutter sig for, hvilken produkt man vil lave, så skal man prøve at dykke lidt ned og gennemskue, hvad er det egentlig for nogle kunder, man har. Så til at starte med, så prøv at gå ud og se på, hvad er det dine konkurrenter gør. Hvad er det, de sælger, og hvordan er det, de henvender sig til deres kunder. Når du går ud og ser på det, jamen så har du en god indikator om, jamen at det her marked, er der noget for dig? Sælger du noget, der er lidt anderledes og unikt? Og hvordan er det, de henvender sig til deres kunder? Passer det også overens med det, du vil gøre? Og så prøv at se på, hvor meget tager de for deres produkt? Ligger det slet op af, hvad du også har forestillet dig? Eller er du for dyr måske i forhold til det, de laver? Det er ikke nødvendigvis ensbetydende med, at du skal ændre dig, men det er en god indikator om du er på vej i den rigtige retning. Og så prøv at se på, hvor mange konkurrenter er der. Hvis der er alt for mange konkurrenter på markedet, jamen så kan det være, at det ikke er det rigtige marked for dig. Hvis der er mange konkurrenter, betyder det også, at der er mange, der annoncerer, og på den måde så bliver det rigtig dyrt for dig, som regel at komme ind på et marked med mange konkurrenter. Det næste, vi skal se på, det er kunder. Prøv at gå og undersøge, hvem der er dine kunder. I sagens natur, så skal du selvfølgelig have nogle kunder, som der vil tage penge op af lommen og betale for dit ydelse eller produkt. Så derfor så er det vigtigt, at du bruger noget tid på at sætte dig ind i, hvem er dine kunder og hvad er deres behov. Og muligvis så bliver du nødt til at ændre dit produkt for at få kunden til at købe det. Så gå ud og undersøg, hvem er dine kunder, og hvad er det egentlig for et behov eller problem, de har. Og så gå ud og så høre dem, hvor meget de vil betale for det produkt. Og i sagens natur, så er det selvfølgelig levende mennesker, du skal ud og fat i, så måden du får fat i dem, det er måske at ringe dem op og spørge dem, hvad er egentlig deres udfordringer og deres behov. Og ofte så har de faktisk intet imod at snakke mod nogen, som der kan gøre det på en ydmyg måde, som egentlig bare siger, jeg vil gerne hjælpe på det her marked, men jeg har brug for at finde ud af, hvem det er, der egentlig er, og hvad jeres behov er. En anden måde, du også skal henvende dig på, det er at lave et spørgeskema. Google har lavet et produkt, der hedder Google Analyse, som er gratis og enkelt at bruge. Og så kan du spørge dem, om du må få lov til at sende et link til et spørgeskema med 3 spørgsmål i, hvor du spørger om deres behov. Alternativt så kan du også bare lige spørge, om du må komme forbi, om de har et godt tidspunkt, der passer, hvor du kan komme ind og lytte på et møde, eller komme lov til at spørge 5 minutter ind på, hvad det er egentlig for nogle udfordringer, der har. Folk er egentlig ret gode til at hjælpe. Det handler egentlig bare om at spørge ind til dem. Du kan finde lidt relevante links til nogle af de ting, jeg snakker om her i videoen under den her video.